Der findes 3 forskellige kulhydrater, som inddeles efter deres molekylestørrelse i monosakkarider, disakkarider og polysakkarider. Monosakkarider er så små, at de med lethed optages gennem tarmvæggen og føres over i blodet. De skal ikke fordøjes, det vil sige, at de hurtigt giver energi, men de mætter ikke særlig meget. Polysakkarider er store molekyler i forhold til de 2 andre. Disse skal først nedbrydes, derefter fordøjes for at kunne optages. Altså fordøjelsen tager tid, og polysakkariderne vil derfor befinde sig i mave-tarmkanalen, hvor de mætter. Polysakkarider ses blandt andet i stivelse. Disakkarider er lettere at fordøje og optager, så disse mætter heller ikke tilstrækkeligt. Disakkarider findes blandt andet i roesukker. Okay. Glukose er et eksempel på et monosakkarid. Monosakkarider er kulhydrater, der består af en sukkerenhed. Monosakkarider består af et skelet bestående af 3-7 kulstofformer. Det mest udbredte er okay, fuck det. Det mest udbredte er trives. Okay. Pentoser og skal du trykke pause? Og nu går vi så videre til disakkarider. Disakkarider er sat sammen af 2 monosakkarider. De 2 monosakkarider har formen C12, H22 og O11. I tyndtarmen er det specielle enzymer, som spalter disakkariderne til 2 monosakkarider. Næste emne er polysakkarider. Det er det næste emne. Er polysakkarider. Kom nu på den der. Så. Polysakkarider er komplekse kulhydrater. Polysakkarider er dannet af flere monosakkarider, mindst 3, og de er sat sammen af glukosidbindinger. Polysakkarider er uopløselige i vand og smager ikke sødt i modsætning til monosakkarider og disakkarider. Eksempler på polysakkarider er glykogen, stivelse og cellulose. Den generelle formel for polysakkarider er CnH2ON-. Ordet poly betyder mange, ligesom polygon betyder mangekant. Pause. Pause. Vi kører. Kører vi nu? Nogle eksempler på nogle enzymer for kulhydratfordøjelsen kunne være spytamylase, som kommer fra spytkirtler, og de er aktive i munden. Substratet er stivelse, som I kan se her, og produktet det bliver så til maltose. Et andet eksempel på et enzym i kulhydratfordøjelsen er amylase. Det kommer fra bugspytkirtlen, er aktivt i 12-fingertarmen. Substratet er stivelse, ligesom i spytamylase, og det har også samme produkt som spytamylase, hvilket er maltose. Et tredje eksempel på et enzym er maltase og laktase med mere. Og det kommer fra væg i 12-fingertarmen. Det er aktivt i 12-fingertarmen. Og substratet det er maltose, laktose med mere. Og produkter det er monosakkarider. Det var alt vi havde om kulhydratfordøjelse. Ja. Så skal du pause den.